Det her, det er altså ret fedt. De her læderdetaljer, de er mega nice læder. Det er lige lidt anderledes end, end det, vi har set andre steder. Krasse læder. Rigtig fedt. Nu er så lige en kasse for at give lidt et fylde til at hænge. Så er der meget bedre detaljer, sådan en sag her. Det er tusind. Søde plads. Værsgo. Ja. En VM i lommen. Det her, det går aldrig i stykker. Det er simpelthen så kraftigt læder. Ja, nice. Rygsæk nummer 21, Lars.